Times are good when you can look ahead, then you'll get by. Top of my mind, on the top of my mind, on the top of my mind. Vi har fået bagt den rigtige kage. Den gode kage. Prøv at forklare lidt. Prøv at uddybe. Altså hvad mener du med, at vi har fået bagt lidt? Det var for nogle ingredienser, vi har fået. Det er fordi vi har, ligesom når du laver skal bage en kage. Ja. Så hvis du bare sådan, okay, nu har jeg bare lavet en kage, jeg ved ikke helt, hvad der skal i, det skal bare smage godt. Nu har jeg bare prøvet noget lidt, sådan, så prøver du nogle ting med ingredienser, sådan, okay, nu putter du måske noget timian i, eller sådan noget. Kage? Ja, bare et eller andet, hvor ikke putter du et eller andet i, og så sådan, okay, sådan, okay, det fungerer ikke, men sådan, okay, så prøv måske med noget mel, eller noget. Pissefedt. Ja, sådan, altså det er helt grundelementet for en kage. Ja. Og så finder du sådan stille og roligt frem til noget på sådan en og hvad føler du så via? Og så har du måske du har også fået bagt en kage, som ikke var sådan lidt sådan smager på en lidt tør, lidt for sådan at sige. Altså hvad vil du sige? Altså hvis du skulle sådan den her EP, hvad er det for en kage? Altså, hvad er det for en kage? Jamen altså hvis du skulle give den en kage. Altså en kage til det. Ja, det ved jeg ikke. Altså jeg kan jo godt lide altså banankagen, den er god. Ja. Den var sgu. Ja. Eller kanelkagen er rigtig god, fordi den har sådan lidt der er lidt smag, men den er ikke sådan. Det er lidt spændende måske også. Ja, men den er sådan lidt og den har ikke sådan, det er ikke sådan en crazy kage. Det er ikke sådan en sådan med rosiner eller et eller andet. Nej. Eller urt i eller sådan. Nej. Det er meget lækkert. Så enten banan eller kanel.